FC Københavns forsvarsspiller Dennis Vavro er blevet hædret med prisen som årets U21-spiller i Slovakiet. Dennis Vavro kom til FC København i sommer, og isten er det blevet til 27 kampe i hovedstadsklubben. Ved Slovakiets årlige fodboldgala er forsvarsspilleren blevet kåret til årets U21-spiller. Jeg havde ikke regnet med at vinde, fordi det var meget stærke kandidater, der var nomineret, men jeg er meget glad for den her pris, siger Dennis Vavro til sport.actuality.sk ifølge klubbens hjemmeside. Sidste år var et godt år, hvor jeg vandt mesterskabet med MSK Žilina og skiftede til FC København, som er den største klub i Danmark. Det var en stor ære for mig at vinde det slovakiske mesterskab, men det største øjeblik for mig i hele min karriere var, da jeg skiftede til FC København. Dennis Vavro er fast mand på Slovakiets U21-landshold. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang.